Det der sker godt, drenge, det er, vi fjerner hele lortet. Legetøj ud med det. Det der kan ikke godt til plastik. Kan det ikke godt til plastik? Jo. Træting tager det hele ukrudt. For vi har værktøj i orden. I skal skøre anlægsgartner. A.k.a. Den her, det kan klare alt. Alles, siger jeg dig. We've got to work this out. We'll make things right. The sun will shine. If we work, there'll be no doubt. We can still save the summer if we work this out. Som I kan se, hvis du lige vender kameraet sådan rundt i haven, så er Sofies have nu forvandlet til et paradis. Det tog til timer, men nu er det som det skal være. Så der er klippet helt ind til buske. Vi har samlet græs sammen. Ligger op i traileren. Nakket nogle brændenælder. Nakket en masse brændenælder. Det er godt, så de små børn de ikke får af på fingrene. Ja. Så vi er godt stolte af vores arbejde. Thumbs up. Næste target, det er Torben. Ja, her står vi og kigger på den her skønne have, som var noget, vi konstruerede i sidste uge. Det tog et par timer, men vi synes selv, det blev godt. Vi er meget tilfredse med vores arbejde. Hit the road, Jack. Don't come back no more. I lidt mindre græs end Sofies have. Ikke så højt. Jeg tror, Torkel holder haven lidt bedre. Men til gengæld har vi fået fat i en lidt mere finmotorisk opgave. Vi skal nemlig hakke skråningen. Man skal ikke dømme københavner for hurtigt, for de kan nemlig også finde ud af at lave havearbejde. Hvad er din kommentar, Benny? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, vi holder nu pause, og Torkils søde kone har været så venlig at give os fakse og dumle, og det er vi meget taknemmelige for. Meget. Rigtig meget. Nu har vi så ordnet Torkils have. Og det var den sidste have, vi har været ved TE's haveservice, og vi synes selv, det er blevet rigtig, rigtig flot. Vi har fået vandet nogle planter og slået noget græs og revet lidt jord, og sådan, så det hele er, som det skal være. Vi kan lige selv kigge rundt. Et lille udklip af, hvor meget vi egentlig har fjernet i Torkels have med græs og ukrudt. Og nu pakker vi simpelthen sammen for i dag, og alle mennesker er glade, fordi vi har drukket fakse. Det kommer vi i form af. Filmer vi? Nu? Og haven ligner lort, Nej. Det er ikke noget. men om lidt, så er den forvandlet. Det var mig, der valgte blomsterne. Ja, det er et perfekt eksempel på, hvordan skøre anlægspartnere, de... Gartner for helvede, ikke partner. Det står der. Der står gartner. Okay, fuck gartner. Det kan vi godt klippe i. A.k.a. TE's haveservice. Hvor gode vi er til at anlægge haver. Ja. Følg herfra. Hvad siger du på bagerste række? Moin. Moin. Det er en københavner, skal lige siges. Det er ret godt gået. Det er også der opdrager ham. Men I får en video, når vi er færdige. Så har vi en lille sort dreng der ligger på at falde i søvn. Så han er faldt lukket. Vi har i hvert fald gjort et menneske glad i den her verden, og det er Benjamin. Det er godt. Kig. Ja, det er godt. Det var alt for Skælskør og anlægsgartneri. /TI. /TS haveservice. Ja, vi ved ikke helt, hvad det er. Nej. Nej. Udover at vi har en bagstreamer på bag på vognen.
Ja, moin moin.